every day. Yeah, I know when I compliment her she won't believe me. And it's so sad to think that she don't see what. Du hilste ikke på mig i dag. Du ved udmærket godt hvorfor. Sidst vi så hinanden, sagde du noget i retning af, jeg hader dig, jeg vil aldrig se dig igen. Og hvilken del af det var det, du ikke forstod? Vi er en af samme person. Jeg er en del af dig. Du kan ikke bare sende mig væk. Jeg skal også tage beslutninger her. Hvad er det, du siger? Jeg er træt af det her. Jeg er træt af, at du evigt altid bestemmer. Jeg er træt af, at det er dig, der tager alle beslutningerne. Jeg skal også bestemme en gang imellem. For det første, så er jeg den mest ansvarsfulde. Og for det andet, så er du ikke virkelig. Ansvarsfuld? Hvordan kan du vide det? Du har aldrig ladet mig bestemme noget. Du kunne slå nogen ihjel. Det kan du også. Det er et spørgsmål om omstændigheder. Det tror jeg ikke på. Det er heller ikke point. Pointen er, jeg var også til at tage nogle beslutninger. Det kan jeg ikke tillade. Det bliver du nødt til. Vi ved begge to, du har haft tendens til raseriudbrud. Jeg kan ikke have, der skal hende. Du rører hende ikke. Her er aftalen. Du lader mig bestemme noget af tiden. Eller også kommer både hun og dig til at være tid. Nej! Jeg fornemmer allerede en smule raseri. Hvad sker der? Nå, det er bare noget film. Nå, okay. Er du med i seng? Ej, jeg skal lige sætte den her færdig. Okay, er du sikker? Ja. Godnat. Godnat. Du ryger ikke henne. Hvorfor ikke? Hvis jeg er en del af dig eller et produkt i en fantasi, så eksisterer jeg ikke. Ergo eksisterer cigaretten heller ikke. Hvorfor skulle der være noget galt i at ryge herinde? Du ryger ikke henne. Hvis det er endnu et forsøg på at kontrollere mig, så... Du ryger ikke henne. Okay, det var også. Du er ikke en del af mig. Jamen, det er jeg rent faktisk. Jeg er skizofren. Det er grunden til, at du er her. Nej, du er dissociativ. Det er grunden til, at jeg er. Hej, skat. Hej. Du skulle ikke have set min halskæde, vel? Nej. Okay. Hun lyder stadig skyldig, ikke sandt? Hvad mener du? Du ved, efter hvad hun har gjort. Hvad end du mener, hun har gjort, så har hun ikke gjort det. Og så vidt jeg husker, kom hun sent hjem i går aftes, gjorde hun ikke? Hun har ikke været modtro, hvis det er det, du siger. Og du ved det, hvordan? Jeg stoler på hende. Prøv at tænke et par aftener tilbage. Hun var her ikke, hun kom sent hjem, hun... Hun har bare været sammen med nogle veninder. Nej, hun sagde, hun havde. Hvad der rent faktisk er sket, er ikke til at vide. Du lyver! Nej, jeg siger faktisk bare, hvad vi ved. Det er dig, der egentlig lyver ved at anse, at hun sætter sandt. Hun har ikke været modtro. Jeg stoler på hende. Alene det faktum, du bruger for at sige det, beviser faktisk det modsatte. Hvornår er du begyndt at ryge? Det er ikke min. Jamen, vidste det så? Men kan det ikke bare være lige meget? Jo. Hvad fanden laver du? Du ser sgu da godt ud. Hvad skal du? Jeg skal ud med nogle veninder. Hun har sådan et problem, og det er sådan vigtigt. Igen? Men det er ret vigtigt, hun har et problem. Så selvfølgelig. Så god tur. Hvad laver du? Opfør dig altså mærkeligt. Hvad er det, der sker? Du vil ikke forstå det. Du har ændret dig så meget. Nej, jeg har ikke. Kan ikke mere. Hvad sagde det jo? It starts with I don't know why, it doesn't even matter how hard you try. Keep that in mind, I designed this rhyme to explain in due time. All
To the end of the day, the clock takes life away. It's so